sommer. Kom. Op og stig. Så, kan du se på en? Og Jørgen, det er nummer 1. Nej! Kør for satan. Kør. Du får ikke i stå. Det gør du bare ikke. Kenneth, hvad laver du derovre? Jamen, han skal bare køre. Vent. Nej, det går galt. Han er flad. Kør udenom. Og ud. Jørgen, pas på. Var det bordet? Nej, han er lige på banen. Hun starter. Ja, han har både tabt udflyvning fra næsten, og så er bagdækket også punkteret. Nej, det er fandme altså ret. Det er vel lidt pis. Så må vi ikke overhale. Og se den kylling, der kørte ud. Ja. Ja, live! Det er godt. Kenneth, kom, Kenneth! Kom, Kenneth! Så må han gerne igen. Kenneth, kom nu, tag ham for satan, og velkommen af helvede til. Kom, Kenneth! Kom nu. Hvordan kører ud igen? Ja!